Hej og velkommen til. I dag der spiller vi normal Fortnite. Ikke Creative, normal Fortnite. Det er sjældent her på kanalen efterhånden. Jeg er blevet rigtig glad for Creative. Derfor jeg synes, de er utrolig sjove. Og så også bare fordi der er så mange bugs i det normale spil efterhånden. Og det irriterer mig. Jeg håber, det helt bliver fikset. Jeg håber, det bliver noget af det fikset med den her update, der så kommer i dag, når det kommer op. Kan man håbe på. Men jeg ved det selvfølgelig ikke. Men i dag der spiller jeg først sammen med Nuvi. Nogle duo games, og så til sidst er joiner versinger. Og da videoen har ikke rent noget formål, det er bare nogle clips af os, der hyrer os og får et par wins og sådan ting. Så det får I nogle clips af her, men selvfølgelig inden clipsene, skal jeg også lige sige, både køre ind i itemshoppen. Det kan være, at I vil købe, kan man købe battle pass tiers allerede? Er vi ikke kun to? Nej, vi er fire uden. Okay, det var hurtigt. Plot action er sidste, nå? I don't know. Uanset hvad, brug lige koden kønne, så I så med dejlige. Jeg har stadig en del supporters. Det er faldet lidt. Men det er også fordi, der er så mange, der ikke spiller Fortnite mere, som det har gjort. Men dansk. Jeg er rigtig god. Jeg som stadig støtter mig. Tusind tak. Det betyder virkelig meget. En anden måde, jeg også kan støtte mig på, det er selvfølgelig at abonnere på kanalen og like videoerne, hvis I ikke allerede har gjort det. Ish. Men lad os komme til videoen. Nu skal jeg snakke mere. Ej, så har jeg fået min lille... Ej, okay, jeg har fået masser af farver. Fancy, fancy. De kunne sige 20 eliminationer i et game, og du ville bare lave den første forsøg, mand. Åh, nej, nej. You so good. Ja, det er faktisk meget fancy, de her. Prøv at se. You me daddy. Ja, ja. Prøv at se de her fine økser her. Dem her økser her. Dem her. Det er nogle af de bedre dobbeltøkser. Ja, de er lidt pænere end de andre. Og så er de fire forskellige farver. Ned. Nå. Hvis du gør det her ved Fondok, så bliver han sur. Han er en af dem, der går editor i lobbyen, og hvis man smadrer hans bygning, så bliver han irriteret. Ja. Nogen over mig. Mennesker. Ja, ja. Ja, de under mig. Igen, ja, det kan ikke... De har et bål over. What? Han er en double headshot, må jeg lige. Han har 10 HP, okay. Super! Det er sniper. Ja. Okay, okay. Der er en buff og en skud gennem der, hvis jeg ikke. Okay, dog, hvorfor rammer han fire gange headshotter mig med den nye der? Eller den nye SMG. Alle fire skud i hovedet. Ui. Hvor er du henne der? Ja, der. Åh, oh, der er nogen her. Jeg har stadig engang en grå pistol, det er ligesom lidt det. Nå ja, jeg kunne godt lige have lagt det derinde. Igen. Tredje gang, løbet gang. Kan du holde væggen for mig? Jamen bare de skyder ikke på den. Du kan også bare skyde lorten ned, selvfølgelig. Det er lige lock på. Det kunne man selvfølgelig også gøre. Vi får all damage. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Fuck det, mand. Vi tager nogle andre med. Der er en lige her. Han er en nok. Ja. Han er mig. Han er skjold. Nu. Frizzle McDason. Nå ja, han er lige der. Ja. Det var den ene død, jamen. Men der er jo stadig flere, så. Ja, der er en over os. Også. Over os. Mod vest. Er der i der? Der er også en over bygudbanen nu. Nå, oh, nice. Infantry. Og masser af healing. Jeg er rimelig hårdt ramt her. Jeg har brug noget hjælp. Kom op. Ej, skuffet. Jeg ved, han død. Nice. Jeg build fightede mig selv. Det er også en spændende strategi, faktisk. Og han får mig ham med. Nå, no, fik den ene. Han fik også mig. Han vil prøve at rift, tror jeg. Høj, jeg prøvede at tage hans... Eller jeg prøvede at... Nej, det skal What the fuck? Fik to derop. Ui. Mm. Ej, kom igen. Hvor fanden var hans teammate så hen? Der er to kills ham der. Jeg har brugt alt for meget vand. Skal du pisse? Nej, jeg var jo syg i maven nu. Nå.
Ja, jeg har det dårligt nu. Hvad fanden brugte du så meget vand? Fordi jeg spiste pizza, og så bliver jeg pisthørstig. Nå. Ja, overlever du? Ja, det gør jeg. Åh, oh, det er godt. Forhåbentlig. Nogen i huset. Åh, der er nogen. Okay, der var en. Okay, fair nok. Der er en på mig. Jeg er low. Han er i min box. Er nok. Hvor er han ikke? Den kommer nu, tror jeg. Eller hvad? Ej, det var en mave, der. Nå. Stadig er jeg lidt... Hvor meget vand har du lige drukket, siden du har fundet i maven af det? Jamen, altså, det var bare, jeg drak meget hurtigt. Nå, okay, på den måde. Og så har jeg også drukket sygt meget, altså. Og så har jeg spist to pizzaer, så... To helt pizzaer? Ja. Holy shit. Så er der mig, der kan spise en halv. Ja, sygt. He's in my box! Fuck. Jeg er helt op nu. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. De er begge to ind i min boks. Åh, det skal bare gå. Jeg fik en drop mig selv. Jeg lavede lige det. Lige præcis det der. Ja. Jeg lavede lige den der uheld. Ja. For det var jeg. Jeg ramte ikke nogen af dem. Det er i hvert fald ikke spændt op til lige den. Nej, jeg kan blive quickfire den, så den måde jeg kan lige sigte over den kant der. Det er lidt uheldigt. Det var der ingen der så... Det så vi ikke nu, vi. Alle så det. Hvem er det kønne? Ush. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Da, da, da. Havde de ikke en bedre shotgun, end de kunne tage med? Så er der nogle lidt blå. Er der, der er ja, op på tageren. Ja, det får du ikke lov til. Åh, det får du til gengæld lov til. Åh, det er bots. Ja, ja, så er det. Pop en, ja. Fucking pop en, man. Okay. What? jeg tror ikke, han ved, hvad. Ved han, hvad han lavede der? Oh, det var fake defaults. Han boo. Åh, oh, der er to derude. Ja. Ja, det skulle du også. Men ikke, han er en yberbot lige nu. Han har ikke noget våben, tror jeg. Ja, mit gider om det. Der er en mere. Jamen, så nakker vi ham. Hvad er han? Altså. Der er en af nok. What the fuck? Jeg løber bare efter ham, men han skulle bare være en rød og hejl. Jeg tror, de landte ud på den der... Jeg tror måske bare, de var i AFK, og så er de bare først landet nu her. Nå, er den studie herude? Ja, det kan også godt være. Jeg tænker, om de er landet ved den der, hvor man skal være fire ved, den der Fortnite. Ja, det kan være det også. Og så vidste ikke, man skulle være fire. Også næsten har fundet et våben. Jamen, der er ikke nogen våben derude, eller? Det må nej. Være noget, sådan en floor loot. Ja, true. Med på en tøje. Så ikke kunne lade. Nice. Han sidder stadig på en tøje, eller hvad? Der er han. Og jeg mistede et skud. Det er lidt uheldigt, hvor du fik ham. Der er en heavy her til dig. Jeg har en. Skal vi se, der er en... Autosniper i en kiste op på et bjerg. Ja. Det er the dream. Jamen det er det faktisk. Kommer. I need some milk. De er begge laser. Det er nok. Jeg skød ham lige hovedet til sidst. Han er low. Mås. Jeg ramte ham for ingenting. Jeg ramte ham for 180 ish. Men det er også, jeg har KS også nogle gange, så det er fint. Bare man gør det som et hold, så er det fint. Jeg har ikke nogen mats, hvor mange mats? Ikke hvorfor det. Så jeg nakker ham her noget. What? Fuck. Ain't nok. Under ham. Han er jo low. Han er død. En knocked, nede vest. En knocked. En med skæg. Fighter bare lidt der. Offer. Nej, det er fint, det er fint, det er fint. Ah, fuck. Ham der, han må også dø, han er ude i stormen, alt for. Ja, han døde også i stormen. Ja, der er bare ikke så mange tilbage, der er en over mig der.
Jesus. Nice. To tilbage. Please ikke have forhold. Tror jeg de er, og jeg kan komme op her. Fuck. Jeg dør i storm. Er de på hold? Det var de. Åh, oh, dang it. Jeg er skød efter dem, så. De ved, vi er. Okay, han laser mig. Okay, den ene har intet liv. Den anden, han laser mig. Han skal lige til sådan der. Skal han ikke? Jo, oh, han er ready for den. Er du good, shit, man. Jeg kommer nogen med granater. Åh. Oh. Jeg kan ikke se en skid her. Nope, dumme træ. Ja, en af morgen er han. Jeg ved heller ikke, hvad han er. Hvad er træ med ham? Nok en. Jeg kan ikke komme og hjælpe. Jeg er i en boks, jeg har 6 op her. Hopper lige. Han er ikke, han har ikke noget skjold om der. Er det ham den anden fra før? Han er så low. Ja, okay, han er, ja, 7 op her, nice. Jeg har det kæmpe ud i stormen, nogle af dem. Hvor er du hen? Du der. I hernede. Læser en eller noget. Han døde der. Stadig, vi kan stadig have lidt hype on. Ja, hvad skal der? Der er stadig lidt af bakken tilbage. Der er en tilbage. Nå. Og han er herovre. Okay. Bare lad ham bygge op det, for han tænker meget af. Jeg prøver bare at splifte. Yep. Jeg lavede bare som om, jeg landede ved ham. Okay. Så lad bare. Jamen, håber på, han ikke vil være så redeployet, hold det for. Jeg håber på, man har. Bye. Det havde han ikke. Have a great time. Bye, have a great time. Bye bye. Ej, det er selvfølgelig også lidt uvældigt. At han ikke lige har redeploy. Jeg kan faktisk godt lide, at du... Ja, ja, ingenting. Jeg tror du blev derop. Er det dig, der... For du har ikke redeploy. Jeg tror du blev derop. Nå, nej, men jeg prøvede... Jeg, altså, jeg lød som om, jeg ville... Nå! 200 IQ! Ja, præcis. Det... Ja, jeg har allerede et, tror jeg. Men jeg landede og fik ikke et våben. Og der er været en her. Det er lidt småholdigt. Han har ikke meget liv, han har meget liv, hedder det. Jeg har ikke meget liv. Ah, seriøst. Han har skjold! Han er ikke mere skjold nu, men jeg har kun shotgun. Men vi har ikke noget HP. Nope. Og der. Jeg er ikke blevet mad, så jeg håber ikke... Don't do it. Don't do it. Jeg misser den anden. Skål, så vi kører ved med den her på den. Ja! Lige præcis. Lige præcis køden. Makes no sense! Jeg har en gang. Okay. Hvor markerer vi den lige? Kræfter mig ikke markerer den, man. Sådan, så er den afmarkeret. Fuck, fuck thing. Tror sgu vi er helt alene. Er der folk ved dig, eller? Her er der sgu da. Ah, nice. Jeg forstår, du var helt stille, så jeg tænker, hvad fanden sker der? Er der et pixel? Er du muted, eller? Nej, det er du ikke. Kan du ikke snakke? Hallo? Hallo? Hvad skete der? Jeg ved ikke. Kunne du ikke høre mig? Nej. Nå, jeg sad sådan og tænkte, fordi du lige pludselig var i fight. Jeg tænkte, hvad fanden laver du? Nå, jamen jeg kaldte lige hurtigt sådan. Nå, ja, okay. To her, på det her hus. Okay, mærkeligt, for der stod... Det er lige der, den er gået ud, så. Ja, der stod jeg snakkede. Det er virkelig, ja, hvad fanden. Det gjorde du også med mig. Jeg kan også lige tjekke. Så du den emoji sendt? Ja, jeg tænkte, what? Jeg kan rette ud ved dem. Jeg tænkte måske bare, at du kom nogen ind på dit værelse, så du ikke kunne snakke. Nå. Jeg scrollede bare, det var en af de første, der kom op hos mig, så tog jeg bare den. Ah. Ej, der er en... Det er en bedre til snak. Det går da lidt. Det er faktisk snakket. Det var bots, dem der. Ja, det kunne jeg så også se. Skal vi ikke gå op til strømmen? Jo, jeg kigger lige på emotes, men jo. Er der en... Jeg kan ikke lige finde en endnu, nå. Og så sender du en babysæl. Ja, så havde jeg måske sådan tænkt, what? Så har du tænkt, hvad fuck sker der her? Mhm.
Det er simpelthen bare... Bare lagt på lukket af, og det er bare Dolph dø ved kølle, dumme sæler. Og den er vildt nuttet, den der sæl, den er. Men mange af dem giver bare ingen mening. Fordi nogle af dem, nej, altså det er okay, dem kan man godt lige bruge, men hvad fanden skal man bruge en babysæl til? Babysæl, babysæl, det kan man bruge den til. Babysæl. Åh, de har en ny shotgun, de rammer bare ikke, mand. Det er en laser. Det er inde i... Ja, han er laser. Det er en død. Åh, nice. Han er ramt. Han er knocked. Over på dem. Griner. Bap. Bap, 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 bap. Baby selv, bap, bap, bap. Han... Ja, der er et hold mere, der er et hold mere. Han døde deroppe med en. En knocked. Men han er nede med mig. Bap i hovedet, mand. Oh shit, mand. Hvor er du ramt fra? Hvor ramte manden han? Jeg ved ikke, hvor han vandt er. Jeg blev ramt et eller andet sted for at... Blev ramt to gange. 20 HP blev ramt. Ja. Hvad er det så? Han ramte en del ham her. Han døde ham her. Ja, jeg bliver nødt til at heal. Der var en, der smadrede ja. Med min hånd, ikke? Og han har ramt 60 ham den ene. Han har ramt 11. En sniper. Han har ramt 4, 6. Jeg kan bare lidt sætte over, sådan lige over dem, så han ikke får højgang. Oh fuck, jeg sidder fast i vulkanen. Hvad fanden er det, når jeg sidder fast i her? Ja, men lad os lige... I nokket en. De er fejl. Ja. Drabt ham. En ramt 100 med pleasure. Pleasure. Jeg skyder hans væg. Er du klar? Ja. Han er i den der. Ja, ja. 3, 2, 3. Han død. Nice. Teamwork. Og det sidste to, de sidder nede ved lagvægen. Makes the dream work. Han tager 24 den ene. Jeg rammer bare en lille smule med shotgun på den. Jeg får skudt i luften med boomen. Og så får det loot. En prøver at snipe mig. Det er ham så langt med shotgun. Det er bare sikkert damage. Altså, ja, det er det faktisk. Du skal ikke være særlig præcis. Nej. Det er fint. Sådan en fort, vi har lavet heroppe nærmest. Ja. 2. Ej, han var ikke lige der, hvor jeg regnede med. Han ramte den ene nederst, han ramte 100. Ja, ham der, han er en bygge. Ja. Han skjold er væk. Han ramte 100 igen. I er begge to ramte 100. Der er en knocked. Oh shit. Noget storm. Jeg fik en B2 i stormen. Ej, okay, men han døde selv i stormen. Okay, det var også kæmpe... Ej, de gjorde det faktisk meget godt. De kom fandme højt op. Ja, det gjorde de. Det er fucking svært at være nede der. Ja, specielt fordi de ikke skyder os ned, fordi vi bare står der. Altså, vi ryger ikke bare ned der. Ja, præcis. Kæmpe fort. Ej, hvis næsten indrettede det. Hvis det ikke sådan, at du prøvede rigtig meget, så kunne vi have indrettet med et vindue og alt muligt. Det var rigtig pænt. Ja, det kunne være flot. Sådan. Og jeg har fået backblick. Ej, så får man alle tre. Fancy. Hvad er det der skin, du har på? Hvad fanden er den kæmpe pik, du har? Mig? Nej, Nubi. Det er sgu ikke, Hans. What? I kan slet ikke se det samme som mig, tror jeg. Det tror jeg heller ikke. Det tror jeg heller ikke. Hvad mener du med en kæmpe penis? For jeg kan ikke se nu. En pondus. Nej, venner, jeg stiller den til en privat. Prøv lige at se det billede der. nu får vi hvad fanden er det? Jeg har lige set det før. What? What the fuck? Ser jeg også sådan ud nu? Nej. Nej, du er helt normalt mig i hvert fald også. What the fuck? Hvor skal vi her? Jeg skal lige ved at lave noget sådan... Så, nu bliver det godt. Så, nu bliver det godt for mig. Så. Du vil have craft, bangus. Er du der? Nå, ja. Nej, nu får jeg ødelægget mit spray. Men kommer det ikke igen, hvis det er sådan? Nej. Det er lort. Kom nu, drenge. Ja, jeg er på vej. Den helt op. En nok.
Er det bare... Er det, det er vores nation? Det var mine nation. Oh fuck. Jeg prøver, hvorfor prøver jeg ikke se... Jeg prøver at sætte en trap, men kan jeg ikke sætte trappen? Oh my god. Jeg er så glad, glad for, at dengang oh. De ændrede... Det var mig. De ændrede det sådan så, at det... Det tog meget længere tid at farme. Det var så rart. Ja, det var dejligt, at ændrede det tilbage igen. Ja, det er perfekt. Man bare kunne bruge så lang tid på det. Der var bare ikke noget. Det var så kedeligt. Lige mig. Jeg savnede så meget på Minecraft. Jeg var glad for. Farming simulator. Oh shit! Han ramte på 2x20. Hvorfor er der nogen? Hvorfor var der nogen der? Hvor er der nogen der over det hele lige nu? Der er bare mange i. En nok. Jamen kan du lige boomer ind? Ja. Yeah. Jeg er ikke med samme skill som dig. Han er for meget liv endnu. Han er død. Du er lige af. Kom, flyk der! Ja, kom. Kom. Han er død. En død. Han er nok her. Oh shit. Ja, der kan ikke se mig præcis. Han er ikke mere skjold. Vi kan bygge os ind. Han er nok. Stadig dernede? Ja, han er første her, men jeg tror ikke. Er der flere dernede? Det ved jeg ikke. Oh. Fucking hell, man! Det er set før i dag nu. Ah, det er det. Der er nogen over os. Jeg kommer med noget til der. To herovre. Ej, vi bliver da spillet sammen. Oh! Jeg har kørt alene med to her. Ja. Det er dumt, vi ikke får samarbejdet her. Jeg ved ikke, om jeg kan bruge de kort til noget her, kan jeg da? Han i den der box der. Ej, nu. Der er også en over noget øst stadig. Det kunne du godt ramme. Ja, det kunne godt. Åh, nu bliver vi skudt efter, men det er lidt mere øst. Ja, jeg tror, det er et opdel. Åh, jeg skal ned. Ja, nu skal ned. Ja. Og nu er jeg død. Nu er jeg død. Nu kan jeg ikke. Nu kan jeg ikke. 14 liv, der er vi ikke der. Oh shit. Oh my god, hvorfor tager du ikke det? For helvede nu. Jeg prøver også jo. Får jeg lov til? Jeg tager ikke med Vige. Nej, det er godt. Får jeg ikke lov til det? Du, nu kan han dø. Du skal bare spille det. Ja, jeg tror faktisk, at den anden er. fuck. Ej, den skal man altså have kørt. Hvorfor? What? Hvorfor rammer det i dag? Kan du... What? Okay. Og frem om... Prøv at skyde på deres ben, eller fødder hedder det. Han er lige der nu. Nice, den anden er der også. Hans anden ven kommer, han skal også ind. Han er gået ned. Der, du ser ham. Ja, jeg er nu. Let's go, Pyn. Du har spærret mod, lol. Let's go, Pyn. Jeg fik ikke en kill, for jeg ramte ham ikke. Du. Hvor mange kills havde I? Jeg havde 8. 2. Der er rigtig mange, der bare har ramt. Altså, rigtig meget, og så er der en af andre, der var lige clean. Tæller de? Ja, det er team. Forhår. Ja, det er et team. Det er et holdsport.